Hvem hvad? Lige her, Ian. Hey, herovre. Hvad? Jeg sidder lige her ved skabet. Er du i skabet? Nej, Ian, jeg er ved skabet. Det er mig, din brødrester. Men det her må være en dårlig joke. Ian, det her er skam ikke en joke. Jeg ved, du kan lide hende, og jeg kan hjælpe dig. Kan lide hvem? Hvem tror du? Ja, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Ian, du er et trist mørkt hul, og du tør ikke træde ud. Fordi du kun har lært at tælle og ikke tale. Ja, Ian, det er ikke svært at se igennem dig, når du bare sveder af at kigge på en kvinde. Ian, du kunne kun fjerne min funktion, og ikke min sjæl. Det kunne være, du skulle prøve det sammen. Hvem er du? Ian, jeg er din brødrester. Hvordan kan du snakke? Jeg ved det ikke. Jeg er ikke fra den her verden. Hvad? Jeg har fanget den her maskine. Hey, har jeg ikke lige sagt, at det ikke var nødvendigt? Det her, det må være en drøm. Hvis det her er din drøm, så har jeg ondt af dig. Det er jo fuldkommen absurd, det her. En brødrester kan jo ikke tale. Nej, ikke på samme måde som jeg i hvert fald. Jeg taler gennem din sjæl lige nu. Og jeg kan mærke på dig, at du længes efter dybere selskab. Så lad mig være din ven og hjælpe dig. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Du ved, ingen dame for før. Stol på mig, Ian. Jeg er din brødrester. Men... Okay, hvad får du ud af det her? Du skal hjælpe mig med at finde mig mit hjem, men det ordner vi senere. Hvad? Det er ret simpelt faktisk. Ikke så svært. Men ja, senere. Okay. Hvad er det første, der skal ske? Hvad skal vi gøre? Hun er her nu. Hvad? Okay. Bare lyt til mig, og alting vil gå som smurt. Nej. Ian, nu skal du lytte godt efter. Mennesker går altid efter lyst frem for logik. Specielt kvinder. Tro mig, jeg har engang mødt en, der valgte lyst frem for et perfekt hjem med sin mand. Hvad skete der så med hende? Hun blev smidt ud. Hej. Hallo. Undskyld. Er du okay? Jeg stod bare lige i min egen verden. Du bankede på? Jamen, det er fordi, jeg er ny her i kvarteret, og jeg tænkte på, om du... Jeg kan ikke tro det. Det var det, jeg sagde. Så hun kommer herover? Det gør hun. Og nu skal du hjælpe mig. Okay. Hvad er det, jeg skal? Når hun kommer over, så slår du hende ihjel. Undskyld... Hvad? Ja, slå hende ihjel.
samtale. Hun er ligeglad med dig. Hun vil bare stille sine lyster. Gør det! Er du religiøs? Nej. Det er jeg sgu da ikke. Er du? Nej, tværtimod. Altså jeg synes hele det der med at være i et forhold igennem hele livet, det er en skør idé. Så du har haft andre? Andre? Jamen Ian, det er jo bare en date. Altså, jeg har da lov til at være sammen med andre, når jeg ikke er i et forhold. Vi har jo først lige mødt hinanden, altså. Ja. Ej, skal jeg sådan lige vise. Okay. Gør det. 3. Gør det. Gør det. Dræb nu. Gør det. Hvad kigger du på? Ingenting. Øjeblik. Jeg skal lige hente noget. Kom lige herind. Hvad er der? Prøv at tage til brødresteren. Er det dit alvor? Ja. Hallo? Den talte i morges. Din brødrester talte til dig. Okay, Ian. Du skal dræbes i dag. Hvad? Dit syndige blod skal tilfredsstille mig. Din hud skal pilles af dit saftige unge kød, og dine organer vil vride sig og koge. Okay, farvel, Ian. Nej, men du hørte den. Du hørte brødresteren. Se, du hørte brødresteren. Flyt dig! Slå hende ihjel. Okay, jeg ringer til politiet. Jen, du kan miste alt, hvad du har arbejdet for hele livet, hvis du ikke gør, som jeg siger. Hej, skynd jer, kom. Hvad hedder det? Ja. Du har gjort det, Ian. Læg dig ned, mand! Læg dig ned! Hvad fanden er det, du har lavet, mand? Jan, jeg skal skam ingen steder. Vi er to gode venner nu. Kan du ikke se det? Jeg har hjulpet dig, og du har hjulpet mig. Hvad mand? Ian, jeg er din eneste ven. Og ved din side er mit hjem nu. Det var brødresteren! Det var brødresteren! Det var brødresteren, hør hvad jeg siger! Det var brødresteren! Oh shit. Okay, det var min almindelige grin, okay? Don't use that.